Vi snakker med Slagelses Selina Hemmel Hansen. Hvad vil du sige til den kamp, der lige er blevet spillet her mod SønderjyskE? Jeg vil sige, at den udstråling og den gejst, vi kommer med i dag, den er helt fantastisk. Jeg synes, at der er så meget at tage med videre, selvom vi får et nederlag i dag. Så det, hvis vi tager det her med videre, så er jeg sikker på, at vi nok skal få nogle point videre hen. Ja. Nu arbejder vi hen mod Esbjerg på fredag. Ja. Hvordan ser du hen mod den kamp nu? Jeg kender ikke så meget til Esbjerg, men jeg er sikker på, at det næste uge nok skal gøre, at vi får arbejdet godt hen mod Esbjerg. SønderjyskE har næsten lige spillet lige op mod dem, og så må vi jo sige, at så har vi også en chance for at gøre det. Så der skal arbejdes benhårdt, og hvis vi kan til det her fight og den her gejst med, så håber jeg på og tror på, at vi nok skal kunne drille Esbjerg. Yep. Ja, jeg vil sige mange tak. Ja, det var